den faktisk heroppe på albuen også. Det kan der med fornemmelsen af, og man kan have det oppe i skulderen også. Men det er fornemmelsen af, at den er på vej til at luxere. Så hvis I har patienten, der kommer og giver den her historie om, at deres knæskal har været hoppet ud, eller de havde fornemmelsen af, at knæskallen hoppede ud, og den hoppede ind igen, så kan man lige prøve sådan at skubbe på dem her. Forsigtigt selvfølgelig, man er ikke ude efter at luxere den igen. Og se, om de synes, at det er ubehageligt, ikke? Det tror jeg synes, det er ubehageligt. Fordi at du har ligesom også haft den. Og det de egentlig reagerer på, det er, at deres krop kan jo godt kende, at det var det, der skete, dengang den luxerede. Men det gør slet ikke ondt, det der. Men det er jo ubehageligt. Herovre, der er du okay. Men det derovre, det synes du ikke. Men ingen autonome reaktioner her. Det er ikke umiddelbart, bare han synes, det er ubehageligt. Ikke? Så jeg skal ikke skubbe for meget. Jeg kan faktisk også godt, når jeg mærker efter, og lade være at snakke samtidig, mærke, at herovre har jeg et stop. Det har jeg ikke på samme måde herovre. Så er jeg sådan på vej ud af for eksempel. Ikke? Altså, så der er ikke den samme. Så må der godt være lidt mere aktivitet i hendes fællesskabsprocent på bevægelsen. Som kunne være med. Yes, skal jeg lige tænke mig om. Så har vi anslag pateller. Det har I garanteret haft nede for de små moduler. Ikke? Tag lige den med også nu, når I er omkring pateller. Lige det her med at mærke efter, om der er hævelse i det. Altså om pateller kan danse ovenpå, der er ingenting. Der er 2 knæ i forhold til det i hvert fald. Så patellerkip, anslag pateller. Lige at mærke glidebevægelsen igen, så om der er brusesten og asfalt i den eller hvad. Og så mærke apprehension-testen også. Ikke? Sure. Sidste, så vi også lige skal have, det er, at den her corpus hopper, vi snakkede om før, der kan nogle gange komme i klemme. Den kan man også, hvis man mistænker det, så lægger man sig ind midt i alt for ligament pateller, presser ind i ledlinjen, og så laver man simpelthen bare en ekstension af knæet for at se, om det generer. Det man gør her, det er, at man egentlig putter, man maser corpus hopper ind i knæet, og forværrer egentlig det her med, hvis de har de her hyperekstenderede knæ, hvor de står og afklemmer, om de kan kende den her smerte. Og selvfølgelig, vi er jo ikke sadister, så hvis vi tror, det er det, så er vi selvfølgelig lidt mindre hisse med vores tommelfingre, end hvis vi ikke tror, det er. Nej? Så det her med, om de kan gøre det her, om det er ubehageligt på dem, om det giver en smerte inde i knæet, som de kender, eller... Skal jeg skrive dem lige op på tavlen, de her test, ikke? Det er fedt, ja. Det skal nok